Med IP's regelmotor kan du opsætte fleksible og intelligente regler, der styrer dine betalinger. Regelmotoren lader dig styre betalingsregler baseret på data i betalingsflowet. Et eksempel er routingregler, der automatisk sender betalinger til den rette indløser baseret på dine betingelser. Opsætningen bygges som beslutningslogik, der kan ændres med det samme uden kode og uden deploys. For teams med flere markeder og forskellige indløsningsaftaler giver det markant større fleksibilitet. Hvis risikoprofilen ændrer sig, kan 3D Secure aktiveres intelligent, eksempelvis baseret på beløb, kortland eller andre risikoparametre. Det betyder, at produkt- og forretningsteams selv kan justere betalingerne uden at involvere udvikling. Skabt til avanceret betalingsbehov, uden at gøre opsætningen kompleks.